pænt eller nej, I spørger mig ikke bare pænt. Ja, det har du sgu. Det går ikke. Der var en lortfilm der. Skal vi bare gå i seng? Synes du? Vi bare gå i seng. Lad os bare gå i seng. Bare gå i seng, jeg er træt. I den her. Jeg så bare herinde. Jo, jeg tager den her. Godnat. Godnat, dreng. Hørte du også det skrig? Det gør jeg. Tror du, det kom en sakker af? Jeg ved det sgu ikke. Det tror jeg sgu ikke. Jeg tror altså ikke, jeg tør. Vi skrider. Vi skrider. Drenge! Hvordan er jeres filmaften gået? Drenge!